is temporary. Loyalty is forever. Altså i gang med de sidste 10 sekunder, medmindre Knud Erik Fisker har lagt tid til her. Det har vi ikke fået nogen markering for endnu. Mykland frem mod Zuma. Skal han smutte igennem Zuma? Knud Erik Fisker kigger mod sin linjevogter. Lad os lige se den her igen. Svært at vurdere fra den her vinkel. Og for rødt kort, Palle Sørensen får nødbremse på Sibu Sissouma. FCK'erne markerer for, at det er langt inde i feltet. Jeg synes faktisk, at de godt kan have ret i, eller at Knud Erik Fisker godt kan have ret i, sammen med sin linje, der er, at selve forseelsen sker uden for feltet. Og så, som linjevogteren rigtig markerer, så skal han helt ud. Og så kommer så ikke noget ud af det frisparksforsøg. Er det Røl? Skudmulighed. Altså en løs chance. Kommer den der? Zuma, 1-0. Nej, det er det ikke. Det er Tony Jønsson. 1-0. Og endelig den forløsning i parken, som over 17.000 tilskuere har ventet på. Tony Jønsson pludselig ligger den for hans venstre ben, og han er ikke bare hurtig på fødderne, han er også hurtig i tanke her, og så sparker han den der ind ved siden af Zuma. Igen kommer de styrtende på tværs i feltet, og der er Peter Møller, og så er muligheden, og så er scoringen der. Jeg tror, det er Tony Jønsson helt inde foran, der får scoret for anden kamp i træk, og det her det er faktisk FCK's første store mulighed, og den udnytter de altså usvigeligt sikkert til glæde for de tilrejsende fans. Tony Jønsson til i alt 4 mål. Og så et dybt beløb. Lad os se, om han slutter med manier. Christian Christiansen, kan komme på skudhold? Ja, det kan han godt. Det er fremragende af Christian Christiansen. Sådan skal det gøres. Og det er altså et kvarter før tid. Det var det rene slalom. Det var fuldstændig som at se skiløb. Allan Gorte skulle bare rejse sig, så havde det effekt på dette OB-hold. En fremragende præstation. Og de er altså ikke færdige nu, heller ikke FCK. Pettersson. Ind på midten kommer Zuma. En super redning af Jimmy Nielsen. Her kunne det være blevet 2-1 til FCK. Så Boer Sivkovic, hvad laver du nu? Han er på jagt med Christian Christiansen. Først var det Zuma i den ene ende, og så er det Christian Christiansen i den anden ende. Prøv at se igen her. Han er altså forholdsvis hårdt presset af sin forsvarsspiller, men bevarer bolden på fødderne. Gør Antonelius, der finder Bisgaard. Godt løb her fra Thomas Røl. Så skal den ind med det samme, og det kommer den der. Vesterlitz. FCK scorer her. Tony Jønsson for tredje kamp i træk. Og sådan tavler man et kompakt Silkeborg forsvar op i løbet af ganske, ganske få sekunder. Det er super gennemspillet det her. Klassisk flot scoring. Der mangler ingenting i det mål der. Zuma får ikke lov til at få fat i bolden der. Der er Zuma faktisk offside i anden omgang. Han skal ikke ligge her, hvor han elegant behandler bolden og finder Morten Bisgaard. Tony Jønsson ligger i feltet. Så krydser de og der kommer Tony Jønsson 2-0. Ja, flot igen, mål. Igen Morten Bisgaard. Ej, det går lidt for stærkt nu for Silkeborg simpelthen. Så de krydser de to. Tony Jønsson til forreste og Zuma til bagerste. Det er sådan noget, der bruges utrolig meget tid på træningsbanen. Det er bare slået sådan bag ved ham. Han kan ikke løbe jo. Der foran den, ja. Lige præcis. Så kommer der 3-0. Altså, det er tåbeligt af Viggo Jensen. Det må jeg sige, det er ikke godt nok af Silkeborg-spillerne. Han har humpet rundt nu i 5-6-7 minutter og spiller venstre bak. Man kan bare slå den ned bag ved ham. Han kan stort set ikke stå på benene. Det, jeg har aldrig set noget lignende. Det har jeg ikke. Ordentlig kiks ned fra bænken. Jeg synes egentlig, at aldrig vi har spillet helt op. Vi har ikke været helt op i 5. gear nu, synes jeg. Det er sådan lige i få øjeblikke i nogle kampe, hvor vi har spillet rigtig godt. Men altså, der er mange kampe, hvor vi egentlig ikke spiller særlig godt og vundet alligevel, så det er jo egentlig lidt grotesk. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.